Hej, vejret! Så blev det februar måned, og du er sikkert rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du smide mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til vejr, sol, måne og ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din måne- og ascendant-video, fordi nogle måneder vil de altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Inden jeg går i gang, så vil jeg lige starte med at takke Energiernes Hus i Avning på Djursland for det fantastiske arrangement, som de satte på benene her i januar måned. Ved du ikke, hvad Energiernes Hus er, så vil jeg opfordre dig til at gå på Facebook eller gå på Google og søge på Energiernes Hus. Det er et fantastisk nogle fantastiske lokaler, de har lavet til alternative behandlere. Når det så er sagt, så synes jeg bare, at vi skal komme i gang. Jeg starter med, hvordan energierne overordnet er for vædderen her i februar måned. Og du har fået kortet nummer 52, så du er i centrum, du er i fokus, det er dig, der har magten. Men du har altså også kastet din kærlighed på noget ud i horisonten, for du kan se, hvordan hun peger ud på den anden side af kortet. Hun står i midten af alle de her planeter, så der er mange energier, der kredser sig om dig her i februar måned. Vi har donuten her i baggrunden, og når jeg ser sådan nogle cirkler, så ser jeg det altså som en tegn, som en afslutning af energier. Så du får i den grad lukket ned for nogle gamle energier, for noget nyt, det kan begynde her i februar måned. Vi har solen, som er begyndt at klare op. Og sol kommer med glæde, harmoni og lykke. Så der er altså virkelig noget, du får sat din kærlighed på. Du kaster dig ud i nye projekter. Og du kan virkelig mærke, hvordan planeterne de får dine energier til at spille og danse her i februar måned. Det første kort, jeg har til dig, det er de 10 svær. Det er lidt en genganger her i den her måned. Men selvom du har fået kortet retvendt, så har jeg altså lyst til at sige, at det her, det er passé. Det er altså slut med de her tunge energier. Man kan sige 10 svær. 10'er kommer altid med en afslutning, og hvor der er en afslutning, er der altid en ny begyndelse. Så alt det her tankespil, det er slut. Den dårlige energi, eller den trætte, udkørende energi, er også afsluttet. Nu træder du ind i en måned, hvor du virkelig har masser af energi. Dine tanker bliver mere og mere konstruktive, og det du ligesom sætter dit fokus på, det er altså det, der kommer til at blomstre her i februar måned. Der er i øvrigt også kærlighed på banen, så uanset om du er mand, der tilbyder din kærlighed til en kvinde eller en anden mand, eller om du er kvinde derude og sidder og længtes efter din mand, så er han altså her. Og jeg har altså lyst til lige at tage kortet lidt tættere på, for det er jo et fantastisk kort. Der er sex på højkant, der er seksuelle spændinger og energier. Der er store følelser, og vandet, prøv lige at se, hvordan vandet i den grad er i balance, eller i, hvad hedder det, ikke i balance, i oprør. Så der er mange følelser i forhold til den her konge. Der er altså også noget med noget leg, for vi har altså delfinen herude i baggrunden, og delfiner er et af de mest kærlige dyr i havet.
Og så der er altså der er virkelig smæk på i forhold til kærligheden. Måske det er kærligheden til dig selv, måske det er kærligheden til en anden, men når vi taler om bærernes konge, så er der store følelser på spil. Der er groundings energier, så du får mere og mere styr på alt det her følelsesmæssige kaos. Som sagt, så sagde jeg, at du er på vej ud af de 10 svær. Og bærernes konge, han kommer altså også og hjælper dig med at få skabt den her stabilitet. Det næste kort, du har fået, det er styrken. Styrken, så du finder virkelig styrken inde i dig selv her i februar måned. Du kan mærke, hvordan tingene blomstrer, hvordan det bare kører for dig. Altså, du er fuld af energi, du har gået på mod, og du mærker altså den her grounding, den her følelse af at være jordbundet, og det her med at starte nye projekter op, uden at være bekymret for, om det vil gå godt eller skidt, fordi du bare brænder for alt det nye, der skal til at ske. Så find dragen frem i dig og spy lidt med ild, hvis der er nogen, der truer din sikkerhed eller din sejr, fordi du er stærkere end nogensinde før. Der er virkelig også hul igennem i forhold til det spirituelle, så du behøver ikke at meditere lige så meget, som du plejer at gøre, for at kunne mærke, hvordan de her energier simpelthen strømmer igennem dig. Der er også et budskab til dig, fordi du har fået 8 stave. 8 stave bliver også kaldt forelskelsespilene, men det bliver også betragtet som det her med, at der er et budskab til dig. Så måske du har manifesteret over for universet, at du søger kærlighed, apropos vi har bærernes konge her, at du søger kærlighed, måske at du har bedt om at få noget afklaret, et svar, måske går du og venter på at få svar på en ansøgning, få svar på, om du er kommet ind på dit drømmestudie, få svar på en opgave, du har lavet på arbejdet. Der er mange muligheder. Når vi taler om 8 stave, så er der altså noget, der spirer, der er noget, der blomstrer. Så åbn dit hjerte for alt det nye, der skal til at ske. Du er på vej fremad, du tager styringen, så med al sandsynlighed, så er det dig, der får skrevet det her brev, eller får overleveret det her budskab til rette person. Fordi du er i den her kæmpe udvikling, og nu begynder du at tage action i det, du mærker, der er rigtigt for dig. Når det så er sagt, så har du selvfølgelig også fået naren, og naren bringer nye muligheder. Han tænker ikke så meget over, hvor han er på vej hen, eller om han kan falde og slå sig. Han kaster sig bare hovedløs ud i det. Han har heller ikke pakket den store kuffert. Han har kun lige, så han kan, kan få lidt at spise og lidt at drikke og måske et par lommepenge, som han har fået med hjemmefra. Så du kaster dig altså ud i nye projekter. I det her tilfælde, der er han på vej ud over afgrunden. Så se dig lidt for, når du kaster dig ud i alt det nye, der skal til at ske. Så du ikke kommer galt afsted, skulle jeg til at sige. Men du er modig, du har virkelig styr på dig selv og din energier, og du er meget mere villig til at tage risici og kaste dig ud i noget, end du har været tidligere. Og jeg ser altså også, at du kommer i mål med det, men det har også været en svær tid. Prøv at se de store bjerge om i baggrunden. Altså, som du har vandret på, det har virkelig været op og ned, og endelig kan du mærke den her rodfæste, endelig kan du mærke energierne skubbe dig i rigtig retning. Og vi har blomsterne, og de er hvide, og hvid symboliserer en ny begyndelse. Blomster handler om personlig udvikling, og du spirer i den grad her i februar måned.
Det sidste kort, jeg har til dig, det er, hvilken krystal du kan styrke dig på her i februar måned, og du har fået kortet Moldavit. Ukonventionelt. Dine unikke kvaliteter er en vigtig del af dit livsformål. Det er okay at være og føle sig anderledes end andre. Apropos narren, så kan du altså godt føle dig lidt uden for fællesskabet en gang imellem, men pyt med det, fordi nu har du fået en Moldavit krystal, som du kan styrke dig på her i februar måned. Husk at vise verden din power og din styrke. Du har så meget at give af, så bare øs. Altså, for det er ligesom om, at jo mere du øser, jo mere du kaster dig ud i nye projekter, jo mere energi får du i februar måned. Det var, hvad jeg havde til dig, kære vædder. Jeg håber, du får en helt igennem fantastisk februar måned. Må du få en dejlig dag. Tak, fordi du kiggede med. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Det betyder alverden. Vi ses igen i marts måned til en ny læsning. Ha' det godt. Hej.